laver instruktørtræninger her i Valskov, fordi det er rigtig, rigtig godt for sammenholdet. Det er sjovt at være med til. Det er noget, der styrker sammenholdet. Og til daglig, der mødes vi jo ikke sådan rigtigt. Vi ser lige sådan mødes dem, der nu overlapper hinanden på holdene. Men ellers så ved man jo knap nok, hvem der ellers er instruktør i foreningen. Så det er simpelthen for at lave noget sjovt sammen. Jamen på sådan en træning som i dag, så gælder det simpelthen om at få pulsen op, og det gælder om at få sved på panden, og så gælder det om at have det rigtig, rigtig sjovt sammen. Vi leger, og vi laver noget gymnastik, og vi leger, og ja, det er en stor del af det. Så skulle det gerne ende ud med, at vi får en lille seriesammensætning, som vi kan vise til vores opvisning, så man også kan se, at det er rigtig, rigtig sjovt at være instruktør i Valskov Gymnastikforening. Jeg snakker ud at have sammensat hele næste års program, så skal vi ud og spørge en rigtig, rigtig mange mennesker igen. Så vi har altid på udkig efter nye navne og gode instruktører. For det er det, vi lever af. Det er gode instruktører. Jeg har valgt at være instruktør i Gymnastikforeningen, fordi jeg synes, det er en god fritidsinteresse, og jeg kan godt lide at træne børn og unge, og så synes jeg, det er en god gerning at gøre. Mit hold til opvisning, det bliver rigtig godt, men det må I selv komme og se. Så har I noget at glæde jer til.